Men nu er det Arne Høj, kontorchef og arkitekt hos Kulturstyrelsen i Danmark, som vil give os en lille tale, som han kalder bygningsbevaring i Danmark. Og Arne Høj leder en afdeling inden for Kulturstyrelsen, en af 11, som 11 afdelinger i Kulturstyrelsen. Men den, som han leder, har med fredede huse og bygninger at gøre. Arne Høj, værsgo. Tak. Ja, men først af alt, så vil jeg sige tak for invitationen. Jeg blev rigtig glad for at blive inviteret til Island for at fortælle om vores arbejde. Og jeg var rigtig glad, fordi I også var interesseret i, hvilket arbejde vi som myndighed har med ejerne af de fredede huse. Det handler lidt, kan man sige, som en forlængelse af det tidligere indlæg om at bygge bro. Og det er noget af det, vi arbejder med i det daglige, og flytte bygningsarven sammen med ejerne. Og som sagt, så har vi besluttet, at vi taler dansk. Om I får brug for, at jeg taler langsommere eller tydeligere, eller at jeg skal gentage noget på engelsk, så må I sige til. Og du holder øje med tiden. Ja, jeg skal holde øje med det. Ja, godt. Som sagt, jeg kommer fra Kulturstyrelsen, og vi har ansvar for de fredede bygninger i Danmark, for fortidsminder og for vores arbejde med verdensarven. Her står vi i en bygning, som vi er i gang med at frede, og der står ejeren, og ejeren er med i den her proces helt fra starten, hvor vi diskuterer, skal vi frede det her hus, og har det en fremtid? I Danmark arbejder vi med 3 forskellige kategorier af bevaringsværdighed. Og man kan sige, at den øverste, det er det, vi kalder World Heritage, som er UNESCO's verdensarvsliste. Der er vi statspart i den, og vi er i dialog med UNESCO, og det er os, der laver indstillingerne sammen med verdensarvsstederne, som for eksempel Kronborg, som er på UNESCO's verdensarvsliste. Og det er også der repræsenterer rigsfællesskabet, altså Danmark, Grønland og Færøerne, i arbejdet med UNESCO. Det næste led, vi har, kan man sige, det er det, vi kalder de fredede bygninger, the listed buildings. Og det er os, der har ansvaret for dem, det er staten, og det er uddelegeret af ministeren til os, til Kulturstyrelsen. Og det vi definerer de fredede bygninger ved, det er, at de skal have det, som vi definerer de fredede bygninger med, det er, at de skal have national betydning. Så vi har altså det internationale niveau, det nationale niveau, og det er jo fabrikken fra før, som vi var i gang med at frede. Det er Aalborg Spritfabrik. Det kender jeg godt, det er snapsen. Det er gammeldansk. Der blev lavet deroppe. Det gør det ikke mere. Det er solgt til Norge. Så nu skal vi finde noget nyt og bruge den her fabrik til sammen med ejeren. Den er fredet. Og det tredje niveau, vi har, er dem, vi kalder for de bevaringsværdige bygninger. Worthy preservation. Og dem definerer vi ved, at de har lokal betydning. Og det er kommunerne, the municipalities, som varetager dem og udpeger dem. Så vi har altså 3 niveauer. Det internationale, det nationale og det lokale. Og de 3 grupper, fordi de har forskellig betydning, så behandler vi dem også forskelligt. I rigsfællesskabet har vi 8 verdensarvssteder. Vi har 9.000 fredede bygninger, altså 9.000 bygninger af national betydning.
cirka 4.500 ejendomme. 9,000 building, approximately 4,500 premises. Og omkring de bevaringsværdige bygninger, som kommunerne udpeger og varetager, der skønner vi, det er omkring 400.000. Men vi har ikke vurderet alle bygningerne, og kommunerne har ikke, så det er et skøn. Så sådan er de 3 niveauer, og det jeg vil fokusere særligt på i dag, er de bygninger, som vi har ansvaret for i staten, og det er de bevaring, eller de fredede bygninger. Og når vi freder og arbejder med de fredede bygninger, så gør vi det på baggrund af en lov, som vores politikere har lavet. Det er altså ikke altid, hvad vi synes, men vi forvalter en lov. Og det, som står i loven, grundlaget er, at formålet med loven, det er, at vi skal beskytte bygninger med arkitektoniske, kulturhistoriske og miljømæssige, altså forstået som samspillet med det omgivende. Og det er bygninger, som skal fortælle noget om det levede liv, noget om arbejdsliv, noget om produktionsvilkår og andre vigtige aspekter af samfundsudviklingen. Det står der simpelthen i loven, at de skal have en fortælling, som fortæller noget om samfundets udvikling. De skal have arkitektonisk kvalitet eller kulturhistorisk kvalitet. Og det er simpelthen hele afsættet for vores arbejde. Det her er en af de bebyggelser, som vi har fredet for nylig. Det er en rækkehusbebyggelse nord for København. En af de første bebyggelser, hvor arkitekter begynder at arbejde med, at man kan bo på andre måder. Der er små gårdhaver, det er en fælles bebyggelse, en fin havepligt. Og det er det, der er blevet afsættet for mange senere bebyggelser. Og den her har vi fredet, fordi den har den fortælling. Det er altså det, vi skal bære videre. Så når vi freder, den har vi også fredet i år. Det er et hus på Læsø, og det der er på taget, det er tang, seaweed. Okay. For ligesom her på Island, så bygger man af de regionale byggematerialer. Det er de eneste steder i verden, at man laver tangtage. Og det er jo en væsentlig fortælling for hele Danmarks bygningskultur, så vi har vurderet, at den har national betydning. Så taler vi om, at ting kan have en arkitektonisk værdi. Vi har hotellet her, som vi har fredet, og vi har været nede ved hovedbanen i København, og I måske kender I det. Det er Hotel Astoria, som er fra 30'erne. Det fortæller, at det er en super skarp funkisbygning, som er tilpasset grunden. Det er en meget vanskelig grund, og typisk sådan 30'er byggeri. Så det har en arkitektonisk kvalitet. Men samtidig har det også en kulturhistorisk fortælling. Det fortæller om hele troen på et moderne samfund med transport, med vingehjul, tro på fremtiden, visioner i 30'erne. Så det er altså også en kulturhistorisk fredning. Så når vi har begrundet vores fredning, har vi sagt, at den har nogle arkitektoniske kvaliteter, men også en vigtig kulturhistorie. Og det er det, vi skal holde fast i. Så kan vi frede omgivelser. Så det vil sige her, det I ser i baggrunden, det er Bispebjerg Hospital, som arkitekten Martin Nyrup tegnede. Men han tegnede hospitalsbygningerne, og så tegnede han et haveanlæg. Og han kaldte det helbredende arkitektur. For man skulle kunne gå inden for bygningerne. De syge patienter, de skulle gå ud i patienthaverne, og der skulle være smukt og grønt og frisk luft. Og det var helbredende arkitektur. Og derfor er det selvfølgelig trist, om man kun freder bygningerne. Så vi freder også haverne, vi freder de fine allégtræer, og vi freder havemurene. Så ikke kun bygningen, men der har vi fredet de ting, som er omkring bygningen, som er væsentlige for at forstå bygningen. Så har vi fået mulighed for at frede også det, vi kalder selvstændige landskabsarkitektoniske værker. Altså noget, som ikke er en bebyggelse eller en bygning, men som er et arkitekturværk i landskabsskala. Og på den måde har vi fredet den her have i Kalundborg, tegnet af C.T.H. Sørensen,
Husene her er måske enkeltvis fredet, men ikke som tårn. Det er det her, der er fredet som et selvstændigt landskabsarkitektonisk værk. Og så er det sådan i Danmark, der er alt, som er ældre end 1536, automatisk fredet. Så det der hus og det der hus er automatisk fredet, fordi det er fra før 1536, som var reformationen. Så det er automatik fredet. Så det er sådan det, vi freder efter. Men så er det sådan, at i princippet så skal alle bygninger være over 50 år, når de bliver fredet. De skal være ældre end 50 år. Men om ting har en særlig fremragende værdi, så kan vi frede dem, om vi begrunder det. Og det har vi gjort her ved Uglegårdsskolen, som er en kommuneskole fra 70'erne, som er tegnet af en af vores dygtige arkitekter, Gunnlaugsson, og som også fortæller historien om skolebyggeriet i Danmark i en visionær måde. Hvordan så man på uddannelse og skole og samfund i 70'erne, og det fortæller den ved sin demokratiske struktur, sine gårdrum, sin bearbejdning af materialerne. Og derfor har vi sagt, at den har de fremragende kvaliteter, som kan begrunde, at man kan frede en bygning under 50 år. Så det samlede billede af fredede bygninger i Danmark er meget broget. Her er sådan en lille buket. Det kan være en lille vandmølle. Det kan være en funkisbebyggelse fra 30'erne. Det kan være et adeligt jomfrukloster, som står tomt med mange lag. Det kan være Rundetårn. Det kan være Nationalbanken af Arne Jacobsen. Det kan være 2 lokumsskure i en baggård i København. Det kan være et bryggeri. Det kan være vores hovedbanegård i København. Og det kan være en vastekran, som står ude på Holmen. Så det er altså rigtig, rigtig mange ting. Og derfor har vi selvfølgelig også rigtig mange brugere og ejere. Vi har offentlige ejere, som Nationalbanken, Rundetårn, og vi har private ejere, som her, eller som her, hvor der er rigtig mange ejere, det er ejerlejligheder. Og på den måde er det et stort spektrum og mange samarbejdspartnere, vi har. Inden i dag har vi fået nogle spørgsmål, og det er dem, jeg lægger lidt op til i mit indlæg her. Et af dem lød, om vi kunne frede helheder. Altså, det her er fra Dragør, syd for København. En meget, meget fin bebyggelse. Alle husene er gulkalkede, der er smukke røde tegltag, og de udgør en samlet helhed. Og som jeg forstod jeres spørgsmål, så er det, om vi med vores bygningsfredningslov kan frede hele byen. Eller måske bare en hel gade her, som er homogen. Og der bliver svaret nej, det kan vi ikke. Vi opererer med en bygningsfredningslov, og det er det, vi kan. Og så kan vi frede, som på Bispebjerg Hospital, de ting, der knytter sig til den enkelte bygning. Så hvis man ser det her billede, så er det er ikke sådan en stregkode, det er alle de fredede bygninger i Dragør. Og når man lægger resten af byen på, så er det uden for vores rækkevidde. Det er kommunen, der har ansvaret for det. Vi arbejder sammen med kommunen, har dialog, men vi kan kun styre de sorte prikker på vores lov. Hvis vi skal bevare den helhed, så er det kommunens ansvar. Omvendt kan vi igen ved herregården Skaffegård over på Djursland, der kan vi inden for det samlede bygningsværk frede det hele. Vi kan frede belægning, vi kan frede broen, vi kan frede allé-træerne, alt hvad der knytter sig til bygningsværket. Men altså ikke en hel by eller en kvarter. Når vi freder, så kører der jo en procedure. Vi kan ikke bare gå ud og frede. Men det er os, som hedder Kulturstyrelsen, som rejser fredningssager. Men der er en part mere, som kan rejse fredningssager i Danmark. For principielt kan vi jo afvise en fredningssag, fordi den er besværlig, fordi vi ikke har ressourcer, fordi vi ikke
måske er enige med den. Men andre kan også rejse en fredningssag. En almindelig ejer borger kan ikke. Men vi har noget, der hedder Landsforeningen for Bygnings- og Landskabskultur, som er en græsrodsforening bestående af mange lokalforeninger. Og de kan altså rejse en fredningssag direkte på det, vi kalder det særlige bygningssyn, The Historic Building Council. Og det særlige bygningssyn er en gruppe af folk, som ministeren har udpeget til at rådgive ham og os i særligt vanskelige spørgsmål, og som skal tage stilling til alle fredningssager. Og det særlige bygningssyn er udpeget af ministeren, og det repræsenterer blandt fagfolk, Nationalmuseet, Byplanlaboratoriet, og det repræsenterer selvfølgelig også ejerne af de fredede bygninger, som har fast repræsentant i siddende. Så der arbejder jeg også sammen med jer. Og vi kan ikke frede en bygning uden det særlige bygningssyn også siger ja. Så derfor kan man sige, at de her to instanser, vi rejser fredningssager, og den her forening, vores græsrodsforening, kan også rejse fredningssager. Og de har for eksempel rejst en sag, det her er et frilufts... Tak. Det her er et friluftsbad, som vi har fået et fredningsforslag fra den her forening, og friluftsbadet står for at tabe sin funktion. Og derfor havde vi måske ikke lige indstillet det til fredning, som det står nu. Men det gode er, at de rejser den her fredningssag, og så starter der en proces med, hvad kan vi gøre for at sikre friluftsbadet og få en funktion ind igen. Og så bliver fredningsforslaget rejst. Og det med det særlige bygningssyn, altså det som er vores, hvad skal man sige, vi er rigtig glade for at have det særlige bygningssyn, fordi det sikrer en nuanceret vurdering. Det sikrer, at vi ikke bare som embedsmænd tager stilling, men at vi hører på interesseorganisationer og på andre fagfolk. Og vi spørger det særlige bygningssyn i særlige vanskelige bygningssager, altså særlige principielle spørgsmål, og vi spørger i alle sager om fredning. Og det vi kan med vores fredningslov, vi kan frede bygninger, og vi kan affrede bygninger. For nogle gange vil det være sådan, at en bygning ikke længere har de kvaliteter, som kan få en fortsat fredning. Her har vi en bindingsværksgård, som ved tragiske omstændigheder er nedbrændt. Og der spørger vi os selv, giver det mening at opføre en helt ny kopi af en sådan bindingsværksgård? Det vurderer vi i det her tilfælde, det gør det ikke, hvorefter den bliver affredet. En bygning kan også være så væsentligt ombygget. Det er en bygning, som blev fredet, da vi startede vores bygningsfredningslov i 1918, men som ser sådan ud på bagsiden i dag, og indvendigt ser ud som det her hotel. Og der har vi så vurderet, sammen med det særlige bygningssyn, at huset her ikke længere har de værdier, der kan begrunde en fredning. Nu har jeg talt lidt om, hvordan vi freder, og ud fra hvilke kriterier. Og noget af det, I har spurgt om, er, hvilke konsekvenser har det for dem, der ejer bygningen? Og det skal jeg fortælle lidt om nu. Har man et fredet hus i Danmark, så er man forpligtet til at holde det i forsvarlig stand. Og i forsvarlig stand, der mener vi, at det skal være tæt på tag og fag. Og hvis der som her kører en lastbil ind i huset, så har man pligt til at rette det op i dialog med os. Så huset skal altså holdes ved lige og være tæt på tag og fag. Det tror jeg, at de fleste har en fælles interesse i. Så er vi lidt skrappe, fordi at i vores lov, der står der, at ejer skal søge om tilladelse til Kulturstyrelsen ved alle ændringer, som går ud over almindeligt vedligehold. Og almindeligt vedligehold, det hedder altså at male vinduerne samme farve, samme materiale, kalke væggene,
med kalk og samme farve. Reparere et tegltag. Hvis man skal lægge et tegltag om, så er det et bygningsarbejde, og så skal man søge os. Hvis man skal skifte bundrammen på vinduet, så er det et bygningsarbejde, og man skal spørge os. Og i Danmark er det sådan, at hele bygningen er fredet, så ejerne af den kampmandske gård her, de skal spørge os, når de skal skifte vinduer, eller skifte dele af vinduer, hvis de har brug for at flytte en dør inde i huset, hvis de vil skifte gulvbrædder, hvis de vil rense stukloftet ned, der skal de spørge os. Og det er jo ikke sådan, at vi altid siger nej, men man skal spørge og have en tilladelse, inden man går i gang. I vores lov, der står der også, at vi skal sikre, at bygningerne har en fornuftig anvendelse. Og det kan være en udfordring for ejerne at finde funktioner, som kan passe i de fredede bygninger, og det kan være en fælles udfordring at finde en måde, hvorpå vi udnytter de mange tomme kvadratmeter. Vi har store gårdanlæg på landet, hvor udlæggerne er fredet. Vi har her, det er fra København, et stort, vi kalder det et skur, men en stor træbygning, kold, uisoleret, som ligger på nogle af de dyreste byggegrunde i København. Og der skal vi sikre, at de får en fornuftig funktion. Og det gør vi, eller vores redskab, når vi så tager stilling til så omfattende bygningsarbejder, så taler vi om, at vi skal sikre, de bærende bevaringsværdier bliver ført igennem. Og i tilfældet med sådan et skur eller træhus, vil vi definere det som, de bærende værdier er i den synlige konstruktion, den store rummelighed, men vi må også være indstillet på, at huset kan blive transformeret. Og sådan en transformering af et koldt hus kunne være som her, hvor vi også har sagt, det er her, vi vil have den synlige konstruktion. Og her har man altså så valgt at lave en isolering, som sidder udvendigt på den synlige konstruktion, helt tynd med termoplast og en udvendig træbeklædning. Men altså, vi kan ikke bare kræve, at bygningerne står tomme her. Vi skal arbejde hen imod at finde en funktion, og der skal vi stille nogle krav til en arkitektonisk kvalitet, og vi skal sikre, at fortællingen bliver båret videre. Vi stiller de her krav og har en rigtig god dialog med vores ejere. Vores opgave er at svare klart og præcist tilbage, og også prøve at gøre det inden for en overskuelig tid. Vi har det sådan i Danmark, at vi skal svare inden for 3 måneder, og gør man ikke det, så har jeg automatisk tilladelse til det ansøgte. Vi har også i Danmark nogle støtteordninger, og dem ved jeg, at Birte vil komme mere ind på, og Birte har faktisk også mere styr på det skattemæssige omkring det her, fordi det er noget af det, som Birte Forening Byfo rådgiver ejerne om. Men det er sådan, at man er fritaget for grundskyld, og man har et fredet hus, altså for en del af ejendomsskatten. Og det er selvfølgelig en udmærket ordning, hvis man bor i København, hvor vi har en høj ejendomsskat. Men som i tilfældet her på Læsø med tangtagene, og sådan et tag koster mange, mange millioner. Det er måske de dyreste tage overhovedet i Danmark. Og husene på Læsø koster ingenting, og ejendomsskatten er ingenting. Så den rammer en smule ujævnt, vores skatte, hvis jeg nu skal sige det i et lukket rum. Så kan man fratrække udgifter til vedligeholdelse gennem skatten. Det vil Birte også komme ind på. Det er noget af det, som Birtes Forening hjælper ejerne med at beregne, hvor stort et fradrag man kan få på sine vedligeholdelsesudgifter. Vi har i Kulturstyrelsen nogle tilskudsmidler, som vi får via vores finanslov,
som vi kan give til ejerne af de fredede bygninger eller til restaureringsarbejder på de fredede huse. Og om året, der har vi ca. 35 millioner danske kroner, og hvis jeg har regnet rigtigt, er det omkring 659 millioner islandske kroner. Og det er til ca. 3.500 fredede ejendomme, hvor der så kan være mange bygninger. Vi giver mest de her støttepenge, hvis vi stiller nogle særlige fordyrende krav. Det kan være her, hvor der er nogle stenhugarbejder i sandsten. Det vil typisk være sådan en ting, vi kunne give tilskud til, ligesom vi giver tilskud til rådgivere og til udarbejdelse af handlingsplaner, der hjælper med vedligeholdelse. Så der har vi altså vores ramme til at dele ud af. Derudover så har vi mulighed for, at vi har en stor samling af byggematerialer, antikvariske byggematerialer, tegl, tømmer, glas med mere, og dem deler vi ud til ejerne af de fredede bygninger gennem vores tilskudsmidler. Så vi har en stor lade, hvor de her ting ligger, og i byggesager kan vi så give dem. Det skal man ikke tage som et økonomisk tilskud, man skal tage det til et hjælp til at få fat i de rigtige materialer. Men for os er det en måde at give og styrke ejerne og have adgang til materialerne. Og endelig er der så den sidste mulighed, at vi har en række private fonde, som støtter, som har til formål at støtte bygningskultur og restaureringsarbejder. Her blandt andet fra Fredensborg Brede Allé, hvor en af vores store fonde har støttet hele restaureringen af haven og genåbning af figurerne her. Så man kan sige, at vi stiller nogle krav i forhold til, at bygningerne er fredet til ejerne, og så er der en vis økonomisk kompensation. Så fik vi et spørgsmål, om det i Danmark bliver set som en byrde at have et fredet hus, om det er svært at sælge fredede huse, og hvordan ejerne opfatter det og markedet. Og jeg vil sige, generelt så har vi en positiv stemning omkring bygningsfredning i Danmark. Vi har en ejerforening, som både oplyser kommende ejere om pligter og ulemper, men som også italesætter de værdier, der ligger i vores bygningskultur. Der er blevet lavet en stor undersøgelse i Danmark, hvor man har set på den økonomiske værdi af bygningskulturarven. Og dem, der har lavet undersøgelsen, det er ikke kulturhistorikere, det er ikke os. Man har simpelthen bedt nogle regnedrenge om at se på huspriser. Det er ikke noget med hensigter eller følelser eller med hjertet. Det er store beregninger, databeregninger på salgspriser. Og det giver den her en validitet, synes jeg. Jeg synes, det er interessant. Jeg kan jo sagtens stå og sige, det kan godt betale sig, og I kan tro, det bliver en god forretning. Bare køb et fredet hus. Men her er der også nogen, der har set på, hvad er det gør. De huse, som er udpeget som enfamiliehuse, nu kommer jeg lige med 3 statements, og undersøgelsen ligger på nettet, og vi kan sende et link rundt med til jer efterfølgende. Det er en stor undersøgelse. Men der er for eksempel et statement, der siger, at enfamiliehuse, som er erklæret bevaringsværdige, de bliver solgt til en pris, som er ca. 30% højere end gennemsnittet i samme kommune. I områder, hvor der er mere end 15% bygninger, som er bevaringsværdige, der er prisen på resten af bygningerne, altså de bygninger, som ikke er bevaringsværdige, 13% højere end tilsvarende områder uden bevaringsværdige bygninger. Så altså det, at der ligger noget kulturarv i et område, løfter prisen for alle de andre.
Og spørger man turisterne, der tager til Ribe og besøger vores fine bindingsværksby der, så vil 2/3 af dem svare, at de kommer på grund af kulturarven, den byggede kulturarv. Undersøgelsen her ligger på nettet, og Birte, du har en lille folder med, som vi vil vise jer, som også ligger som pdf på nettet. Og dem sender vi lige med ud. Men jeg synes, de peger i hvert fald i retning af, at kulturarven også godt kan være værdiskabende. Vi har et samarbejde med de fredede bygninger, som vi har med Byfo, som er de private ejere. Og så har vi et samarbejde med dem, vi kalder for By og Land, altså Landsforeningen for Bygnings- og Landskabskultur, den græsrodsforening, som kan rejse fredningssager. Vi samarbejder omkring det særlige bygningssyn, og så samarbejder vi hvis vi har noget særligt komitéarbejde, særligt udvalgsarbejde, som vi gerne vil have belyst, der vil vi ofte inddrage de to parter. Og vores lovarbejde kommer til høring til de to organisationer også. Og så kan man sige, ellers så er vores primære adgang jo til den enkelte ejer. For os er det vigtigt, at vi prøver at prioritere og møde ejeren i bygningen så ofte som muligt. Det er der, vores bedste kommunikation til den enkelte ejer om det enkelte hus er, men overordnet i forhold til vores planlægning, så sker det gennem organisationerne. Og jeg vil fortælle en afslutningsvis om et kort projekt, som vi har samarbejdet om. I 2007 nedsatte vores kulturminister et udvalg, som skulle se på bygningskulturarven. Det udmålte sig en rapport, og en af de anbefalinger, der var, det var, at man skulle lave en gennemgang af alle fredede bygninger. Vi har fredet siden 1918, og nogle af husene har vi ikke besøgt siden. Det var sådan, når man blev fredet i 1918, eller omkring, så fik man sådan et brev her fra ministeriet, så stod der, at vi skal meddele dem, deres hus er fredet. Punktum. Og vi har altså sager, som ser sådan ud. Og i dag er det jo vanskeligt både at være ejer eller at være styrelse, hvis man ikke ved, hvorfor huset er fredet. Hvad er det, vi skal passe på, og hvorfor er det fredet? Derfor har man besluttet at gennemgå alle fredede bygninger, altså gennemgå vores fredningsliste. Og for hver enkelt bygning, der prøver vi at beskrive, hvorfor den er fredet. Her ved det her pakhus beskriver vi igen, vil vi beskrive, huset er fredet, fordi det fortæller historien om pakhuset. Rummeligt arkitektonisk afspejler det sig i vinduerne, den faste rytme, overfladen, taget og indvendigt i de store åbne rum og den synlige konstruktion. Og det gør vi klart og tydeligt i en beskrivelse, som ejer får, kan kommentere. Og så skriver vi, det der er de bærende værdier. Det er den store rummelighed, det er tømmet, det synlige tag. Og så ved man, at det ikke er her, man skal begynde at tænke på at lave et cellekontor med gipsvægge eller ejerlejligheder, men ved, det er det, der er rammen for. Derfor er bygningen fredet. Og det kan godt være, at man sidder og siger, at der er der ingen, der kunne finde på at lave cellekontorer her, men fantasien har ingen grænser. Og det er klart, for hvis man ikke ser fredningsværdierne, så er det jo bare et hus, der har en funktion og kan anvendes. Og derfor får vi jo også forslag til, at et sådan hus kunne man indrette med små kontorer. Så det er altså til rådgivere, til os og til ejerne, for et fælles afsæt for, hvordan vi forvalter, bevarer og udvikler bygningen. For hver bygning, som vi har besøgt, der tilbyder vi at få lavet, at ejeren kan vælge sin egen rådgiver og få lavet en handlingsplan til, hvordan man varetager de her bevaringsværdier. Altså en handlingsplan, der beskriver, hvad skal du gøre rent teknisk, hvad vil det cirka koste, og nogle anbefalinger til, hvordan kan du styrke bevaringsværdierne. Og det her, kan man sige, nu siger jeg, at vi anbefaler, vi betaler det. Men det er fordi, vi har fået nogle penge på vores finanslov, som udmønter af det fælles arbejde, som
ejere, interesseorganisationer og vi har lavet et fællesskab. Det udløser penge fra ministeren ned i vores kasse, som vi giver tilbage. Så på den måde står vi meget, meget stærkere, end hvis jeg var gået til ministeren og sagt, nej, må jeg ikke få 16 millioner til en gennemgang af de fredede bygninger. Så siger han, ja, du passer din butik. Men når vi laver et udvalgsarbejde, er grundige, har alle interessenter med, så kan vi sætte et sådan projekt i gang. Og det gør også, at når vi gennemfører det, så har vi så vidt muligt tilpasset hinandens ønsker og krav. Og det gør også, at ejerne som organisation siger, at Birte anbefaler hendes medlemmer, vi synes, vi skal lave den her fredningsgennemgang. Så jeg tror, at det som I kan høre, så er jeg rigtig glad for det samarbejde, vi har med ejerne. Og jeg er ikke glad, fordi de altid siger ja. Det gør de ikke. Vi bliver udfordret, der bliver stillet krav til os, men det er jo vigtigt, fordi vi skal jo kende begge optikker. Så det, der er kernen i det, der er, at vi har en dialog. Og i dialog ligger, at man ikke altid er enige, men at man lytter. Vi har også et samarbejde, som er i erkendelse af, at vi nogle gange har forskellige interesser. Min definerede opgave er at varetage bevaringsværdierne, og ejernes organisation skal varetage ejernes interesser. Og de to ting, dem skal vi have til at mødes, og det gør vi gennem en god dialog, men vi gør det i et rum, hvor vi ved, at vi har forskellige interesser. Så ligger der i det, at man har respekt for hinanden, og der ligger i det, at vi er professionelle, altså at vi agerer professionelt. Og for mig er det en stor styrke, at ejerne har et professionelt sekretariat med ansatte fagfolk, som gør, at vi fører en professionel dialog. At det ikke er, hvad skal man sige, følelser og impulser, men at det faktisk er en professionel organisation, som agerer professionelt indadtil og udadtil og politisk. For det giver en troværdighed, og det giver det samarbejde rigtig meget i mit. Så, og det gælder jo også for vores organisation, at vi skal være professionelle og holde os inden for det, som vi kan inden for lovens rammer, og følge de spilleregler. Så altså et professionelt rum med en god dialog, respekt og anerkendelse af hinandens interesser. For det er sådan, når vi arbejder i det her felt, så er vi ude i sådan et minefelt. Vi er hjemme i folks egen huse. Vi står inde i deres soveværelse. Nogle gange siger vi til folk, I kan ikke få værelser på loftet til børnene. Det er en farlig dialog, og vi kan starte, som vi siger, vi kan starte en krig hver dag, hvis vi vil. Og det må vi ikke. Det skal vi ikke. Og derfor er vi glade for den professionelle dialog. Tak. Stå stille. Freeze. Tak skal du have, Arne. Det er meget, meget spændende og meget gavnligt, tror jeg, for os i Island. Fordi vi skal ikke tro, at vi er nået til vejs ende i vores udtænkning af, hvilke strukturer skal det til, hvilke aktorer har vi behov for, og hvilke roller skal de spille. Så det er meget nyttigt. Vi har lidt tid for måske 2-3 spørgsmål. Så hvis nogen har et spørgsmål direkte til Arne, så vær så god. I kan godt spørge på islandsk, og jeg kan oversætte, eller engelsk. Det er Magnus Gulason, formand for vores husfrednings... Jeg er formanden i et særligt bygnings. Ja. Jeg har måske et dumt spørgsmål, og det er, hvis husejeren ikke tilegner sig det som han skal gøre med et fredet hus, og han ikke enig med
kulturstyrelsen, bliver han der straffet, eller ikke? Hvordan gør man det? Så er det et andet spørgsmål. Altså, hvordan uddeler man altså støtteordninger til huset? Er det noget fond, som man har, eller kommer pengene direkte fra regeringen, eller hvordan da? Tak. Godt. Om vi træffer en afgørelse, som ejeren ikke er enig i, så har man mulighed for at klage. Og der klager man ikke til os, men direkte til ministeren. Og ministeren har 2 fagrådgivere, som han selv udpeger, som han kan spørge i klagesagen. Så man kan klage over vores afgørelser. Og der kan man enten få medhold, eller få sin klage afvist. Hvis man så laver det, vi kalder ulovlige bygningsarbejder, altså gør noget, som man ikke har fået lov til, eller hvis man lader sit hus forfalde, så kan vi gøre følgende. Punkt 1. Hvis arbejderne er i gang, kan vi komme med en standsningsmeddelelse. Og der kan vi altså komme og stoppe byggepladsen, hele byggepladsen, hvis der er ulovlige bygningsarbejder. Det gør vi. Hvis vi skønner, at det er rimeligt. Altså ikke bare for at være skrappe, men om man går og flytter gamle vinduer ud, og vi får det at vide, så kommer vi med en standsningsmeddelelse. Og der kan vi tage politi med, når vi vil. Når vi konstaterer ulovlige bygningsarbejder, som vi synes er grove, væsentlige, så beder vi om en lovliggørelse. Og så starter der en proces, hvor vi meddeler ejer, vi har konstateret, at der er ulovlige bygningsarbejder, og pålægger ham at lave et projekt til at lovliggøre det. Rette op på. Rette op på, ja. Forbedre det. Ja. Og hvis han ikke gør det, så kan vi i sidste ende lade det i stand sætte for ejers regning. Det gør vi meget sjældent. Vi kan også, ejer kan blive tildelt dagbøder, og det vil sige, at betaler man ikke dem, kan man komme i fængsel. Det er så aldrig sket, at man er kommet i fængsel. Men man kan blive tildelt dagbøder, ja. Når man kan sige, når vi så kører de sager, og det gør vi meget nødigt, de fleste sager vil vi gerne køre uden ekstern jura, men i dialog og få lavet en løsning, som til gode ser både huset, ejeren og fredningsværdierne. Så vi er også nødt til at være pragmatiske. Og det andet var det med støttemidlerne. Vi får pengene via finansloven, de 35 millioner danske kroner, og ejerne søger til os, og vi har nogle kriterier for uddeling af støtte, som vi uddeler efter. Er der tid til flere spørgsmål? Ja. Mit navn er Gunnþóra, jeg er arkitekt hos Minjastofnunin. Jeg vil gerne sige tak til Arne for sit oplæg. Og et lille hurtigt spørgsmål, var det Klintegården, jeg så der på et billede? Ja. Men jeg var sådan lidt interesseret i at høre, fordi at jeg kom jo ind på det der med omgivelserne, at I ikke lige kunne frede, altså sådan en større del af en by. Men hvad sker der, hvis der er en fredet bygning, som for eksempel har et meget højt frednings- eller bevaringsniveau, og så skal man i gang med et projekt ved siden af, altså en ny bebyggelse eller ændring af et hus ved siden af, der er der allerede. Hvordan reagerer I så? Har I nogle midler til at stoppe det eller påvirke, hvordan det så skal udformes? Ja, det er sådan, hvis der kommer et projekt, som berører den fredede bygning, og der bliver lavet en lokalplan fra kommunen, så får vi den tilsendt i høring. Og vi kan nedlægge veto mod en lokalplan, hvis vi synes, den påvirker den fredede bygning. Og det vil vi gøre i tilfælde, hvor det er meget, meget groft. Har vi gjort det. Ja. Men ikke fordi et hus er lidt for højt, eller
det skal være en markant forringelse af den fredede bygning. Jeg havde vist også nogle... og så var der det andet. Forstod jeg det rigtigt, at kommunerne også påpeger, eller melder til jer, de bygninger, de synes er bevaringsværdige måske, og eventuelt så skulle fredes? Kommunerne udpeger de bevaringsværdige bygninger og har administrationen af dem. Det ligger ikke hos os. Så det er deres ansvar. Så vi har alene de fredede. Så det er det, vi tager det national betydning, og kommunerne tager lokal betydning. Så den er sådan klart delt. Ja, værsgo, Bette. Ja, der vil jeg gerne supplere, fordi som ejerforening, der synes vi, det er et stort problem i Danmark, at bygningsfredningsloven, som du spurgte om, netop ikke kan omfatte helheder. Det er overladt til kommunerne at varetage helhederne. Men det er jo også meget afhængigt af, vi er meget afhængige af, at kommunerne påtager sig det ansvar. Og der har vi altså store problemer i Danmark med, at en lang række af vores kommuner ikke påtager sig det ansvar. Og det vil sige, at vi kan have fredede bygninger liggende i områder, hvor med masser af bevaringsværdige huse, som ikke bliver varetaget og bliver beskyttet ordentligt. Men det har man fra statens side, fra Folketingets side besluttet, at de bevaringsværdige bygninger og helheder, det er noget kommunerne skal tage sig af. Bygningsfredningsloven, det er noget staten tager sig af. Vi har også samtidig det problem, at en ejer, der ejer et fredet bygning, han kan bygge indtil 1 centimeter fra et fredet hus, uden at Arne kan gøre noget ved. Så vi har også nogle udfordringer i Danmark. Masser af. Og i særdeleshed det med helheder, det er vi jo meget, meget optaget af. Altså det, vi kalder for hele kulturmiljøer. Det vil vi gerne. Jeg arbejder for, at vi får noget, der hedder statslige kulturmiljøer. Altså kulturmiljøer af national betydning. Og dem har vi jo en hel del af i Danmark, ligesom vi har her på Island. Vi kan også have nogle kulturmiljøer, der kun er af lokal betydning. Men vi har kulturmiljøer, som er så væsentlige, som vi mener, vi ikke kan overlade til kommunerne at varetage. Fordi, ja, de er af national betydning. Okay, så siger jeg mange tak. Arne, der skal du have.